fuck tænker du på? Hvordan kan du være mig utro? Ja, du har behandlet mig ikke ordentligt. Der er alle dine eskapader i weekenden. Hold op, mand. Din lille djævel, og nu tager du det hele fra mig. Ja, som om du er en engel. Skat, der er egentlig noget, jeg gerne vil spørge dig om. Nej, er det seriøst? Ja, det er. Du er min engel. Din djævel, min elskede djævel. Vil du gifte dig med mig? Ja, selvfølgelig, hvis du vil stoppe med dit weekendrøderi. Det skal jeg nok. Ja. Ja, vi er så kommet til en afgørelse i sagen om forældremyndigheden. Forældremyndigheden tildeles dig, moren Connie Jensen, og far Brian Hansen har ikke noget krav på samvær med barnet. Denne afgørelse er baseret ud fra de domme, der tidligere er omkring vold, som Brian har forårsaget. Hermed anses sagen for lukket. Når man ligger ned, det skyldes vi blotte mennesker. Men det her er min skrift, en synders bekendelse. Undskyld så, det var ikke som det skulle gå. Jeg var den forkerte at stole på. Bare rolig, jeg kan stadig nå. Få det helt tilbage i hovedet igen. Dårlig kamp, hvor du hen. Ved ikke godt du hader mig nu, men her er min pæk, kan du tilgive den? Når spørgsmålene kommer, pakker jeg tasken. Det var kun for din skyld, jeg vil holde masken. Hold det af dig, så meget som jeg nu kunne. Du ved hvordan det går med misvedligeholdte hund. Forsøgte at finde noget vi begge følte for. Kunne ikke fordrage sukkersøde følelser. Så hvad gør man så? Det varmer mit hjerte at se dig bryde sammen. Slå dem ihjel! Nej, lad dem leve! Leve! Hjælp! Nå, der var du jo. Det er okay nu. Det er slut nu det hele. Her er børneværelsen. Tror du ikke, at lille Candice bliver super glad her? Ja, det tror jeg da. Lille. Ja, nu kan jeg altid samle skrald op. Ja.